I matematik skelner vi imellem forskellige typer af tal. De naturlige tal, de hele tal, de rationale tal og de reelle tal. De naturlige tal kalder vi også for tælletallene. Det er nok de mest oprindelige tal. Når vi tæller, har vi ikke brug for hverken negative tal eller 0. Så de naturlige tal, de består bare af tallene 1, 2, 3, 4, 5 osv. Så der er altså uendelig mange af dem. Når vi lægger to naturlige tal sammen, så får vi altid igen et nyt naturligt tal. For eksempel 2 plus 10, det er 12. 12 er også et naturligt tal. Men når vi trækker fra, så er det ikke altid, vi kan holde os inden for de naturlige tal. For eksempel 2 minus 10. Det er jo ikke noget naturligt tal. Det er minus 8. Og så er vi inde i de hele tal. De hele tal består nemlig af alle de naturlige tal, plus 0, plus alle de negative hele tal. Og vi kan skrive dem på den her måde, at de hele tal, det består af alle de negative tal, altså minus 1, minus 2, minus 3 osv. mod minus uendelig, 0, og så alle de positive heltal. Den næste talmængde er de rationale tal. Det er brøktallene. Og en brøk, ja, det kunne for eksempel være 3 fjerdedele. Og i en brøk er der altså en tæller for i toppen og en nævner for neden. Og de to tal i tælleren og nævneren, det skal være hele tal. Så 3 fjerdedele, det er et brøktal. Det er minus 4 syvendedele også. Så vi har altså også en negativ brøktal. Og for eksempel 5. Endedele, det er jo det samme som 5. Så vi kan se, at alle de hele tal, de er faktisk også med i de rationale tal. Så de rationale tal omfatter alle de hele tal plus alle de tal, der kan skrives som en brøk imellem to heltal. Brøker kan også godt skrives som decimalbrøker, så tal som 0,78925, det er altså også rationale tal. Også hvis vi sætter minus foran. Så de rationale tal, det er brøktallene. Her har jeg tegnet en tallinje. Og for at illustrere, hvor mange rationale tal der er, altså hvor mange brøktal der er i alt, så vil jeg lige slå ned her på intervallet mellem 0 og 1. Og så kigger jeg lige på et rationelt tal her. Det er 0,5, altså en halv. Og lige ved siden af 0,5, der ligger 0,499. Og så kunne man sige, at 0,499 og 0,5, de ligger jo meget tæt. Men alligevel, så kan vi imellem de to finde uendelig mange brøktal. Jeg kan jo bare give et enkelt eksempel. Imellem de to tal, så ligger i hvert fald 0,4995. 0,4995, det er større end 0,499, og det er mindre end 0,5. Og vi kan blive ved med at finde brøker, der ligger imellem 0,499 og 0,5. Faktisk ligger der uendelig mange brøktal. Og der er uendelig mange brøktal også mellem 0 og 1. Så tallinjen, den er jo bygget op sådan, at hvert punkt på tallinjen svarer til et tal. Så derfor kunne man jo sagtens forestille sig, at hvert punkt på tallinjen faktisk svarer til et rationalt tal, altså et brøktal. Men sådan viser det sig ikke at være. Der er masser af huller. Selv hvis vi tegner alle brøktallene ind på tallinjen, så vil der være uendelig mange huller, hvor der er tal, som bare ikke kan skrives som en brøk. Og et eksempel, det kunne være pi. Pi er jo cirka 3,14. Det er et tal, der ikke kan skrives som en brøk. Det er det, der hedder et irrationalt tal. Og dem er der rigtig mange af. Et andet eksempel, det er kvadratrod 2. Kvadratrod 2, det er jo det tal, der ganget med sig selv giver 2. Og det kan heller ikke skrives som en brøk. Og der er, som sagt, rigtig mange tal, der ikke kan skrives som brøker.
Og hvis vi kigger på alle de tal, som der er på tallinjen, så kalder vi dem for de reelle tal. Så de reelle tal består altså af alle de rationale tal, alle brøktallene, sammen med alle de irrationale tal, altså tal som kvadratrod 2 og pi. Og faktisk er det sådan, at der er mange, mange flere irrationale tal, end der er rationale tal. Selvom der er uendelig mange rationale tal, bare mellem 0 og 1, så er der altså endnu flere uendelig mange irrationale tal. Men det vil føre for vidt at komme længere med det. Så vi har altså alle de naturlige tal, tælletallene 1, 2, 3, 4 osv. Og den første udvidelse af talbegrebet, det er så til de hele tal, det vil sige det er alle de naturlige tal, plus 0, plus alle de negative hele tal. Næste udvidelse, det er så alle brøktallene, det vil sige det er alle de tal, der kan skrives som en brøk, hvor der står et helt tal i tæller og i nævner. Og brøktallene kan også alle sammen skrives som decimalbrøker. Så 0,1234, det er altså også et brøktal. Det er også et rationalt tal. Og endelig så er der de reelle tal. Og det reelle tal, det er alle de rationale tal. Plus alle de irrationale tal. Altså det var tal som pi og kvadratrod 2 og de fleste af kvadratrådene faktisk. Også andre matematiske konstanter, Eulers konstant. Så de reelle tal, det er alle de tal, vi kan forestille os på tallinjen. Og det er også den talmængde, vi vil arbejde med her på matematik C, og i det hele taget i gymnasiematematikken. Men det er ikke den største talmængde, man kan forestille sig. Man kan faktisk godt udvide talbegrebet endnu mere, fordi et udtryk som kvadratroden af minus 1, som jo umiddelbart ikke giver mening, der er ikke noget tal, der gange med sig selv, giver minus 1, ikke noget reelt tal i hvert fald, men hvis man udvider talbegrebet, så kan man godt håndtere et tal som kvadratroden af minus 1, men så er vi ude i de komplekse tal.